tror jeg lige, at vi skal hjælpe den unge mand til det røde hjørne. Hop, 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 hop. Så har det ringet til sin tredje kamp i aften. Kun en mand med Pierres ukuelige vilje og gode humør kan stå her i rengørende med smørgrikken, når man møder en modstander med 62 mere kampe end en selv. Han har brug for alt den støtte, vi kan præstere her i aften. Kære publikum, så giv en ordentlig velkomst til bokseren i det røde hjørne. For det er Pierre Madsen! Dommer hedder Jan Christensen, Torben C. Hansen og René D. Larsen. Og som kampleder har vi Søren Sagmann.